fra. Der havde Jens besøg af Wolle Kirk, og han er en mand, kan man sige, af den gamle skole. Ja. Wolle har rejst meget i Afrika, og han er blandt andet blevet overfaldet i Afrika, hvilket betyder, at han har mistet sit ene øje. Det i sig selv er jo ikke særlig underholdende. Det, der er ved den her mand, og det vi kan lære af ham, det er at være så overbærende, som Wolle Kirk er. Bemærk, hvor overbærende Wolle Kirk er. De ting, han har oplevet under sine ture i Afrika gennem årene, vil jeg sige, hvis man kommer hjem, og det kunne have været i Portugal, det kunne have været i gaden i Aalborg, det kunne have været heroppe igennem Amagerbrogade, det kunne have været hvor som helst. Det er et stort menneske, vi skal høre nu. Man kan vel tale om Wolle Kirk-effekt? Det kan man sige. Det varer 2 minutter og 23 sekunder, og hvis vi alle sammen bare bliver smittet en lille smule af Wolle Kirk-effekten, så bliver det hele et meget... Det bliver verden en lille smule lysere. Det gør den. Og Anders, mens du hører Wolle Kirk, så læs lige den sms, vi fik 15-14. Så bliver du også helt mærkelig. Nå, det glæder jeg mig til. Du sidder her med den klap for øjet, som jeg i starten af snakken her lige fortalte lytterne, at du rent faktisk har. Ja. Du har din piratklap for det venstre øje. Ja. Og det er fordi, du mister øjet under et overfaldende. Ja. Hvad skete der der? Jeg sad på mit kontor, og pludselig står der 6 unge afrikanere, og har taget kvæletag og førergreb og taget om nosserne på mig. Og så er det jo ikke så meget, man kan gøre, når man har haft sin første ballonudvidelse og er 65. 62. Så de vil have penge. Ja. Og de vil slå mig ihjel, så siger jeg, jamen I kan ikke både slå mig ihjel og få penge. I må jo vælge, hvad I vil. Jamen de vil have penge, så siger jeg, jamen de ligger inde på kontoret og laver os køre derind. Jamen jeg er jo fuld af løgn. Og det ender så med, at de slår mig... jeg endte op med 37 knivstikker og 1 i øjet. Og jeg kan sige, det var der egentlig meget sjov at deltage i. Altså, man føler jo ingen smerte. Kan man ikke det? Nej, ikke en skid. Og jeg har aldrig været bange for noget. Jamen, altså, jeg på sin vis betragtede jeg det her. Se, hvordan bag de så havde jeg jo imponeret over lederen. Der kommer i skuffen med vores værdipapir og kun tager det, han har brug for. Men hvordan kan du sige, at det ikke gør ondt at få stukket øjet ud? Jamen, det gør det ikke. Det gør det ikke? Nej. Altså, jamen, jeg begyndte jo med at få en jernstang i hovedet. Og så var jeg jo bedøvet, og de gik så lydløst, at da de havde slås med mig i 5 minutter, så kommer Birte ind, hun har set fjernsyn og siger, om de ikke vil have en på kaffe. Og så springer de løs på hende. Og der vil jeg da sige til deres... undskyld. Til deres Stop. Prøv at høre. Han får... Altså, på gaden, et hårdt greb om kuglerne. Kontor? Nej, nede på gaden først. Hårdt greb om kuglerne. 7 unge afrikanere, siger, vi skal have dine penge. Jeg har ikke nogen, vi slår dig ihjel. Kom med op på kontoret. Fint, og kom med op på kontoret. Roder i hans skuffe med værdipapirer. Tager kun pengene, ikke? Mm. Så får han et slag i hovedet med en jernstang og 37 knivstik. Så kommer fruen ind. Hun har skulle lige sidde og se lidt fjernsyn. Wolle, jeg elsker Wolle, men vi kører videre. Lad os høre de sidste 48 sekunder. Og de gik så lydløse, at da de havde slås med mig i 5 minutter, så kommer Birte ind, hun har set fjernsyn og siger, om ikke vi skal have en tog kaffe. Og så springer de løs på hende. Og der vil jeg da sige til deres ros. Ja, Birte var jo over 60, men det er jo ingen hindring i en voldtægt. Og de er 6 mand der, og de binder hende jo. Og lægger hende ind i soveværelset, men de rører hende ikke seksuelt. Ikke. Nej. Og de var endda så søde. Da så de skal gå, så siger Birte, om ikke godt, de vil løsne snoren, for hun fik ingen blod ud i den ene hånd. Ja. Så siger han, det er sgu ikke mit problem, men han løsner alligevel snoren lige. Ja, det gør han. Ja. Hvad? Hele tiden en positiv tanke. Hvis man bare, jeg siger, bliver smittet af 1% af den overbærenhed af voldeeffekten, så vil verden være et dejligt sted at leve. En mand, der får 37 knivstik og stukket øjet ud og en jernstang i hovedet, som alligevel har overskud nok til at beundre teknikken. Det synes jeg er virkelig fantastisk.